avancerede mikrofon, jeg lige fik i hånden, fordi at nu kommer der et meget, meget avanceret avantgarde nummer, og jeg tror faktisk, at det er aftens sidste nummer, der kommer nu. Og det er, de har gang i noget meget, meget avanceret, noget med lydeffekter oven på deres sang. Så jeg har fået dem til at skrive teksten ned for mig, så vi får bagefter, hvis I ikke kunne høre den. Jeg kunne ikke høre den, men jeg har også så gamle ører, så jeg må vælge mellem samtale eller musik på nuværende tidspunkt. Men, og heller ikke de her delays ting, det går helt galt. Men dem, der skal på nu, hedder De Smertestillende, og de har skrevet, vi er de smertestillende, når skønheden gør ondt. Ja, vi er de smertestillende. At se sådan her ud er ikke sundt. Velkommen til De Smertestillende.
nihilistisk velsmert ud over alle grænser. Og man kan sige, at ja, jeg tænker også på den måde, det ser ud på, at jo mere man er gejlet op, jo mere klitter man har på, jo mere ondt gør det. Og under prøve kunne jeg ikke helt høre, hvad de sagde, så jeg fik den til at skrive lidt ned, og det var: vi er de malende transvestitter, vi smertestiller verden med vores dunst. Vi er de svinkede hermafroditter, og vi er ligeglade med, at det gør ondt. Så det var noget af en afslutning her i sangshowet. Hvordan forholder I jer til nihilistiske hermafroditter, hvor det bare gør ondt? Men de ser jo fantastisk ud, vil jeg lige sige. Altså, der var hul her. Kan vi få noget hul, bliver der spurgt om? Ja, tak. Altså, jeg følte mig lidt hensat til en åbning af en stor kunstner i New York. Altså en åbning af et nyt galleri, simpelthen, i noget af det hippe del af New York. Jeg forstod ikke umiddelbart så meget teksten, før du nævnte efter sådan noget med smør mig ind, og noget med øjne og røvhul eller et eller andet. Og så noget med smertestillende og hermafrodit. Så da du læste det, så jeg synes, der er noget kontrast i, at man er ligeglad med, at det gør ondt. Fordi det er man jo så ikke. Nej, man kæmper jo imod med paljetter, kan man sige. Her er det lidt det er det modsatte af det, vi oplevede tidligere med de lesbiske, hvor her der glamoriserer man smerten helt ud i det yderste. Eller hvad, Jacob? Ja, det er et godt spørgsmål. Altså det her var jo sådan noget avant-garde, altså det var den yderste forpost af civilisationen her. Altså det som er... jeg sidder og tænker på noget, Milla og jeg snakkede lidt om, inden vi overhovedet gik i gang, det her med, altså sådan herude er ikke sundt. Altså jeg tror, det ville blive sindssygt, hvis det ikke så sådan derude. Altså de er nødt til at se sådan derude. Det tror jeg, du kender, Ramona. Jeg tænker bare på, hvordan det var gået i Virumhallen efter en håndboldkamp, hvis man havde lavet et indslag som det her. Det var jo ikke gået. Ja, det var rigtig nok. Det var rosin, den avantgardistiske, nihilistiske rosin i pølseæg, det her. Og jeg har altid, personligt har jeg altid gået efter det naturlige look. Altså jeg er slet ikke så avantgarde som det her. De er meget mere hardcore end mig. Men derfor synes jeg alligevel, de er fantastiske. Så tak til